Jeg tror, vi er ret uenige om, hvad der sådan der er vores, hvad der sådan er fundamentet for vores lyd, fordi vi er så forskellige. Mm. Meget. Altså for mig er det helt vildt meget trommetraditioner rundt omkring i verden. Så det kan være fra Stillehavet og fra Afrika og Cuba og Nordamerika. Det er min baggrund. Ja, og jeg har også meget den der world musik-agtige ting baggrund, fordi min mor, hun var danser og sådan noget. Og så kom jeg ind i det der, hvor man skulle danse og tromme og synge og sådan noget. Mm. Så jeg tror også, jeg har faktisk lidt af det bagfra, bagved. Mm. Og så kunne jeg begynde at synge gospel og sådan noget. Så det er lidt en blanding af det og lidt senere og sådan noget. Lidt mere hip-hop-agtigt noget. Mm. M.I.A. eller sådan noget. Jeg tror også, min vej ind i bandet på en måde, det var også min... Altså, jeg blev efterhånden draget af synthesizer, tror jeg. Det var meget det, jeg laver i Bad Birthday. Ja. Så det er sådan noget Blade Runner, spilmusik. Der er sådan en, hvad den hedder, Hyperlight Drifter, tror jeg, den hedder. Det er noget, der spil, der spillet her. Hvor lydsiden bare er mega fed. Mm. Jeg så et billede på Facebook. Facebook gør nogle gange det der med, at den minder noget. Altså, den henter et eller andet helt vildt gammelt billede, og så siger den, nu er det nogle år siden. Og der er sådan et billede, hvor jeg sidder med sådan håret, sådan langt hår ned i hovedet, og sådan helt vildt svedig. Med sådan nogle kæmpe tønder, og jeg skal til at spille et eller andet ret heavy, tror jeg. Og så kommer jeg bare til at tænke på, hvor lang tid siden det er. Mm. Fuck, man. Du har virkelig haft en grinerende fase. Frej, det er det sjoveste. Ja. Frej har også været mega avantgarde. Ja. Ja. Ej, det har vi bare oplevet sammen, tror jeg. Det er måske meget sjovt. Meget jazzfixeret, ja. Hvis man kan sige det. Ja, og jazz er måske pænt sagt. Altså, det var meget, meget eksperimenterende. Free. Mm. Det tænkte vi, sådan noget free jazz. Ja. Og nu laver jeg pop sammen med mig. Ja, en vild rejse. Men man kan jo godt sige, at i hvert fald, altså... Trummer, mig og synd, dig og bas, Jens Mikkel. Mm. Vi kommer meget ud af sådan et jazz-miljø, ja. Hvor du er mere... Gospel. Og det er Michelle jo egentlig også. Ja. Jeg tror, at for mit vedkommende, så søger jeg noget, som udfordrer mig. Om det, altså sådan, min forståelse af, hvad der er muligt, eller hvad man kan gøre. Det er faktisk tit, at det er klassisk musik, at jeg oplever også nogle ting med. Vi havde faktisk en snak i på turen herovre. Mm. At du havde sådan en oplevelse med Colling Stetson. Ja. Ja, jeg var til i Aarhus, der var noget, der hedder U-Jazz hvert år, hvor jeg hørte Colling Stetson, som er sådan en saxofonist, der spiller soloshow. Og vi snakkede om det der med, hvad der skal til, før man virkelig bliver blæst væk. Mm. Fordi jeg tror, altså når man har beskæftiget sig med musik så længe, så har man bare hørt helt vildt meget musik, og så skal der mere og mere til, tror jeg. Før man sådan bliver blæst væk, og før det virkelig gør indtryk. Men det der var med, det var, at selvom jeg godt forstod, hvad han sådan rent teknisk gjorde ham, saxofonisten, så kunne jeg ikke forstå, hvad det var, der foregik alligevel. For det var, altså, der er sådan et element af mystik, synes jeg, når jeg bliver virkelig rørt af noget. Mm. Altså, det er som om, at jeg bliver rørt, men jeg kan ikke finde ud af, hvorfor. Mm. Jeg tror også, at det gør ved en, det er ligesom, at man bliver nysgerrig for at finde ud af, hvordan det kan... Det kan få det til at ske. Altså, finde ud af, hvorfor man bliver så overrasket. Eller? Ja. Jeg tror virkelig, at jeg skal undres. Ja. Altså, der skal være et eller andet, som jeg ikke kan begribe på en eller anden måde. Mm. Mm. Selvom man måske godt forstår, hvad der sker, så skal det være sådan, hvad er det, de har gang i? Ja. Mm. Altså, hvad er nogle af de bedste koncertoplevelser, jeg har haft? Det er sådan nogle, hvor jeg ikke kan finde ud af, om jeg hader det, eller om jeg elsker det. Ja. Det er rigtigt. Det synes jeg er helt genialt. Ja, nogle gange så skal man lige spørge nogle venner om, er det her egentlig fedt? Ja, eller er det bare helt fedt? Sådan havde det meget med sådan for eksempel The Antwoord, hvor jeg var sådan, what? Det er det blæst. Men fuck, det er fedt! Ja, jeg hørte Dierhof i går også. Kender du dem? Nej. Nej, jeg kendte dem heller ikke. Det var også helt... Jeg er stadig i den fase, hvor jeg ikke kan finde ud af, om jeg synes, det er det værste, jeg nogensinde har hørt. Det er ham japaneren.
på bas der? Jamen, det er sådan en kvindelig asiater, en lille, som sang sådan noget, det lød næsten K-pop-agtigt, og så var sådan en indianer, der spillede sådan noget heavy guitar, og jamen, det var så mærkeligt. Ja, jeg giver det lidt på dag, så ved jeg. På en eller anden måde, så skal det vel også sådan lidt, der skal, man skal også blive lidt provokeret af det, så, før jeg synes, det er fedt, på en anden måde. Det kan jeg ikke være med. Jeg synes, men det skal være sådan lidt sådan... Så der er nogen, der lige sådan en... Det kan jeg godt lide. Jeg tror, at man prøver at forstå det. Og så prøver man jo måske på en eller anden måde underbevidst at efterligne det, fordi man, altså, man er så fascineret af det, at man vil ligesom selv have fingrene i det. Så det bliver jo en slags sådan fortolkning af ens fascination af det, der man nu har oplevet. Og det der er så fedt ved at spille med andre, altså hvis man for eksempel hører noget af det samme, at man oplever det på to forskellige måder eller tre forskellige måder, så det ligesom det kommer ligesom, jeg ved ikke hvad jeg prøver at sige, klogt. Ja, men det er det der, man tager jo ikke sådan bevidst elementer af ting på den måde. Det gør måske nogle, men det kommer sådan lidt af sig selv. Altså fordi hvis man gerne vil udtrykke et eller andet, så kommer det jo af en fascination. Så hvis man er fascineret af et eller andet, så kommer det altså selv ind i musikken, ikke? Altså i det, man selv skriver. Vi er ikke særlig enige. Altså det er tit mig, der skriver mange af tingene, og så altså sådan helt vildt løst, og så giver det videre. Så det, jeg har haft, bliver altid noget helt andet, når I så tager ved det. Så mine idéer om, hvad der har skabt lyden, måske er lidt noget andet end jeres. Man kan sige, at du har jo haft nogle, altså en stor del af lyden er også dit skraldesæt. Ja, det er sgu rigtigt. Altså for mig er det to ting. Det er for det første alle de her trommetraditioner rundt om i verden, som jeg er helt vildt fascineret af. Ja. Kombineret med street drumming. Jeg synes, det er helt fascinerende, hvordan man, de der videoer, man ser sådan dårligt optaget af en eller anden, der sidder og slår på en spand, og så er det bare helt vildt fedt. Det er også en af de der ting, jeg ikke helt forstår. Så det er den ene ting, og det andet, det er juniors, tror jeg. Hvad gjorde det for mig? Ja. Som er sådan noget... Jamen pop, men på en udfordrende måde. Altså det der med, det er også lidt provokerende at høre på en eller anden. Så vildt fedt. Men det er jo kun mit udgangspunkt. Altså, så laver I det jo om. Ja. Det er lidt det. Altså far, han kommer med starten, og så udvikler det sig hen ad vejen. Den er lidt, sådan er det med meget af musikken. Alt musikken, ikke? Så. Det kommer an på, hvem fra I starter ud med at give det til. Ja. Hvis du giver det jo til Michelle, så begynder det, bliver det på en måde. Hvis du giver det til mig, så giver det på en anden måde. Ja. Det. Altså, jeg tror, jeg har lidt, jeg tror også, du har sagt det fra, sådan en lidt en drømmende, svævende tilgang til musik. Altså flydende former, om det så er form eller tegn eller lyde, altså at tingene ligesom er flydende. Så det er tit mit udgangspunkt, når jeg går ind i det, du kommer med. Og så kan det være, at du har nogle idéer, nogle kasser, du prøver at sætte ned over tingene for ligesom at farve det på en eller anden måde eller give det en retning, og så tager jeg den ligesom selv derfra. Så smører du det bare ud. Jamen det er nok, altså fordi jeg skriver tit meget sådan firkantet i virkeligheden. Ja. Og så når jeg så giver det til dig, så er det som om tingene begynder sådan at hænge sammen, ikke? Vil du så god til sådan at smøre tingene lidt ud, ikke? Altså sådan gør det alting lidt mere flydende ind i hinanden. Altså forskellige instrumentroller. Det bliver meget nørdet nu, kan jeg mærke. Både sådan instrumentroller, men også former. Og sådan, altså det er sådan din ting. Også det med lyddesign. Altså det er også det, at vi nogle gange har sat os ned sammen. Og, altså pigerne spiller også synthesizer, så der er vildt mange forskellige roller, der kører. Så det med at sætte sig ned sammen og finde ud af, hvordan skal numrene lyde. Der har du en æstetik, og jeg har en anden æstetik. Det er jo tit sådan en meget sådan kantet og kras over for mig, og så kommer der med min sådan lidt mere bløde idé om, hvad der er godt. Ja. Og det er fedt at mærke det der møde, fordi at jeg tror, det giver noget begge veje. Altså.
Man ser kvaliteterne i begge lejre. Men man kan også mærke forskel på det, hvis du spørger. Hvis man ser nogle af de ting, hvor du startede ud med Michelle, for eksempel. Ja. Hvor det er blevet meget sådan smukt, og den der... Wow. Sådan nogle lange, melodiske linjer. Ja, lange, linjer. Flot. Ja. Mm. Og når det er med mig, så bliver det sådan lidt sådan rytmisk. Og lidt sådan... Så er det bare kun hooklines. Ja, lige præcis. Så det er et langt omkød. Et langt omkød. Eller fire omkød i en sang. Ja. Det er meget sjovt, synes jeg.